Det er jo sådan set arkitektens skrækhistorie, som vi har sat i gang. Altså, det er jo en global theme park. Jeg vil tro, inden for rammerne af det, som i kommunal regi hedder borgerinddragelse, der vil det være sådan en extreme version. Forstår du? Fuld rave. Kan du følge, hvad jeg mener? Jeg skal sikre Det har jeg ikke. Umiddelbart skal jeg ikke. Nu er ligesom gået ind i sådan en fase af sådan noget borgerinddragelse extreme versionen, ikke? Hvor altså, dem, som rækker hånden op i timen og siger noget, som falder med, som de gerne vil have med. Det kan de få realiseret. Det får de realiseret til en eller anden grad. Altså, der er jo også en mulighed for, at I tager til Texas og finder noget, der er endnu mere eventyrligt. Det, at man tager noget og bringer ind udefra på den måde, så er der en fortælling. Og det er den fortælling, vi synes, der er spændende. Ja. Og det er klart, at det vil jo være interessant med line dance netop og måske tage til USA eller sådan noget. Faktisk, det sidder på min computer. Vi henter en pavillon i St. Louis, som stammer fra Tyrkiet, som har danske farver. Det er godt blandet. Ja. Den globale pavillon. En global blanding. Jeg synes godt nok, det er spændende, det her. Vi befinder os under en bro i Bangkok, en fattigklub. Ring A og B, og der ring har sådan Lad mig se, det fungerer. Det er uden deres boksefacilitet, der fungerer. Når jeg som turist kommer herned, når jeg så ser den første tyr uden for lufthavnen, så siger jeg, nu er jeg i Spanien, nu er jeg hjemme. We're looking for Osborne. Osborne, Toro, Big Toro. Magas. Skal du have en hånd her? Nej, jeg vil bare lige finde ud af, om der er en masse fanden sted. Nej, jamen, ja. Men selvfølgelig, hvis man stiller en gigant tyr op på toppen af en bakketop, på den måde, så peger det ligesom, i hvert fald i retning af en eller anden form for styrke og virilitet. Altså den har klatret op på bjerget, og står den og skuer ud over sit kongerige, ikke? Jo, det ser moderne ud. De er fede dem her, fordi de er personlige, de er sådan der... Det er ligesom en normal højtaler, du har derhjemme, hvor der er diskant for oven og så bas for neden. Det er præcis det samme, men det der, det er bare en større skala, forstår du, hvad jeg mener? Ja. Prøv at høre det, mand. Det er det her, vi skal have, forstår du, hvad jeg mener? Det er det her, vi skal have. Det er den der sang. Hørte du den der lyd der? Altså, når vi er ude at rejse, palæstinenser, så henter vi noget jord, fordi vi sådan, altså det siges, at man tager et stykke Palæstina med hjem til Danmark. Og så har man det i en vase, så er det i stuen eller i værelset. Ja. Da Hibber Allah kom med den her idé om at hente noget jord i Palæstina, så synes jeg, det var en god idé fra starten af. Jeg synes, det var en ekstremt simpel idé, som så samtidig rummer utrolig mange ting. Og det er jo ligesom det, vi ligesom har kigget efter.
selv at snakke eller hænge. Så længe du går op i den og bliver hængende længe. Jeg sender den her ud til søstrene og makkerne. Og makkerne, der står i kø ud på trapperne. På trapperne herhen nikker folk med nakkerne. Med nakkerne, for det er ostefar på knapperne. På knapperne. Original ny stil igen, det er en original syg stil igen. Det er en tung med dem lige ud af osten, det er ham de kalder raske penge. Det er alt det på siger slænge, som der bukker ud over den ting. Folk op i baren på tynden og dem udenfor, som der kommer herhen. Alle der vrider sig til musik, så de glemmer hvornår de skulle hjem. Alle der kigger på en, men er for genert til at snakke med hende. Alle der ruller godt op, alle der håber det ryger på dem. Manden med vand i hånden, for han bliver højere musikken alene. Det er original ny stil igen, det er en original syg stil igen. Det er dem der laver en tune og griber en mic og boster den. Den der giver dem signal, så de bliver vildere end de var derhjemme. Laver alarm, der får bygger farmen tilbage til starten igen. Dem der mænd, men ikke bare går hen og tager dæmmerne på deres ende. Damer der ikke finder sig i noget pisse, de albu tjekker deres kind. Chilleren typer der ligger rundt og gør andre folk til deres fjende. Dem der skal fejre, men stadig lader mig og min slæng blive ved alt for længe. Det er original ny stil igen, det er en original syg stil igen. Original bankdæng. Jeg sender den her ud til søstrene og makkerne. Og makkerne, der står i kø ude på trapperne. På trapperne herhen nikker folk med nakkerne. Med nakkerne, for det er ostefar på knapperne. Jeg sender den her ud til søstrene og makkerne. Og makkerne, der står i kø ude på trapperne. På trapperne herhen nikker folk med nakkerne. Med nakkerne, for det er Top Gun på knapperne. På knapperne. Original ny stil igen, det er en original syg stil igen. Det er dem der går for hele pakken, sætter ild til hårdlakken. Dem der drukner en skam, fordi de har hangen til en hel masse mænd. Finder en ven og gør det igen helt lam på bekræftelsen. Dem der går ud bare fordi de ikke kan lide at være derhjemme. Hæng med ting der kan forsvinde, men er stiv og blæst på pinden. Dem der går ud uanset om de kan få deres venner med. Men de har noget ryg, der er nye homies, når de tænder det. Det er dem som der puster på gløderne. Putter hænderne sammen og stamper fødderne. Æbleplukkerne, tramperne og basrødderne. Dem der husker festerne og glemmer mødetid til møderne. Dem der sparker til noget luft i en parkeringskælder. Dem der trykker i deres stuer med deres røvballer. Dem der skubber til nogle tag til nogle halvballer. Dem der bliver hæse når de er på festivaler.